Det jeg vil sige her til formiddag, det kommer til at få store konsekvenser for alle danskere. Regeringen, og de bakket op af et enigt folketing, besluttede gradvist over en længere periode at evakuere Danmark på grund af det stigende vandspejl. Har I nogle spørgsmål? Ja. Hvor skal vi se hen? Believe me when I say leaving is the only way. Alle har deres penge i fast ejendom, og det bliver ingenting værd lige pludselig. Man kan jo ikke sælge ejendom i et land, som folk skal flytte ud af. Altså, hele min familie er i Finland. Jeg skal op til hele min familie. Hold fast, imens dit hjerte endnu har blod og varme. Om lidt er vi forsvundne. Som boblerne i bækken. Nu giver du mig de penge, der står på min konto. Og de her mennesker, de venter på, at vi betaler deres løn. Fuck ud! Nu! Fuck! Jeg spørger! Der er flygtninge, der dør i både i Østersøen. It's police. Sidste måned, der var der flere 100 overfald i Danmark. Jeg ved, hvad der kommer til at ske for verden. Det kommer til at blive ret vildt. Min mor den ene vej. Min far den anden vej. Du er en helt tredje. Sig farvel nu, far. Nej, Laura, please. But there is hope. What if your generation can change everything? Farvel, Danmark! Jeg elsker dig! Er I klar til verden? Er I klar til verden? Vi skal bare gå!